Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Bali er berømt for sin kunsthåndværk, det er der ingen tvivl om. Og her i den sydlige del af øen findes der en håndfuld små landsbyer, der specialiserer sig i hver sin type kunsthåndværk. Hvor de laver tekstil, kan man se, hvordan de farver med batikfarver og laver alle mulige mønstre. Det er bestemt noget helt anderledes end den type batik, vi kender fra kollektiverne i 70'erne. Stederne tager også gerne imod familier, og det er faktisk ret sjovt for børn at gå og kigge og se, hvordan tingene bliver til. Store statuer af sten, som man ser ved templer og i paladser, kan selvfølgelig også købes, og de ser imponerende ud, og de ser umulige ud at få med hjem. Men som bekendt er intet umuligt, så i butikkerne kan de hjælpe med at få statuerne sendt hele vejen hjem, også til Danmark. Det var meget fristende, for vi ville så gerne have en statue med hjem, og det ville se fantastisk ud med sådan en gigantisk Buddha stående hjemme i haven. Nå ja, vi må indrømme, at vi nøjes med at kigge og nyde de smukke statuer og det detaljerede håndværk. I landsbyerne, hvor de laver sølv, kan man i detaljer se, hvordan smykker bliver til. Også dem, som bliver solgt, for eksempel af Pandora. Det kræver virkelig pilfinger at nørkle med detaljerne, for i smykkerne, hvor er de detaljerede, og de er så små som riskorn, så oveni, så er de brandvarme. Kunsthåndværk siger tit meget om et sted, og her på Bali kan man mærke den livlige kunstnertradition, som udspringer af balinesernes kultur og historie. Og balineserne, ja, de beskæftiger sig med næsten alt inden for kunst og kunsthåndværk, og man kan måske påstå, at de forstår at værdsætte det smukke i livet. Der er guld, der er malerier, der er alle mulige forskellige ting. Så er der selvfølgelig også batik. Vi faldt helt privat for sådan en sølvkæde, sådan en lille tingeltangel til at hænge her. Men der er simpelthen noget for enhver smag og enhver stil. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.